Okay, vi har om genetik, og vores gruppe består af Nora, Filippa, Mathias, Olivia og Daniel. Og så har vi sådan et lille schema her, hvor vi har en mor og en far, de er begge to heterozygote, og det store B, det står for brune øjne, og det lille B står for blå øjne. Og når man så sætter store B og store B sammen, så bliver barnet brunøjet. Og når man sætter store B og lille B sammen, så bliver den også brunøjet, fordi B er dominerende, fordi det er et stort bogstav. Og når man sætter lille b og lille b sammen, så bliver den blåøjet, fordi der ikke er nogen dominant, og derfor er lille b recessiv, og det bliver den blåøjet. Jeg vil fortælle om Mendel. Mendel var en munk fra 1800-tallet, der interesserede sig for blomster og især ærter. Han gjorde den simple ting at tælle blandernes afkom og resultaterne af for eksempel runde eller rynkede ærter. Mendel fandt frem til forholdet 1-4, når blandernes afgrøder kom frem. Mendels forskning var den første genetikviden, man fik. Mendel han introducerede verden for noget, der hedder rene linjer. Han gjorde det med blomster hos sine ærter. Der dyrkede han rene linjer med rødviolette blomster og hvide ærteplanter. Det vil sige, at de afkom, de rødviolette blomster fik, var rødviolette, og de afkom, de hvide blomster fik, var hvide ved selvbestøvning. Ja, og så er der om genotyper og fænotyper. Genotype er af formlen for den genetik, en sætte består af, og de to alleler, den har. Og fænotyper er udfaldet af genotypet, og er derfor det færdige produkts udseende. Yes, så man kan godt sige, at homozygot minder om... Ja, homozygot er, når det er to ens alleler. Det minder lidt om rene linjer. Og heterozygot er, når det er to forskellige alleler.